33 dage. 33 dage. Og der vil jeg sige, der kan man allerede godt begynde at spise. Fra 30. dag op til 40. dag. Det er der, du godt kan begynde at spise de her grøntsager. Men når du ser den her video, så vil jeg jo være glad, hvis du bare giver og tryk på subscribe, altså abonner. Lige skriv en lille kommentar. Bare lige. Regn til. Godt vejr. Gode salater. Et eller andet. Bare lige lave en komment. Og så er der klokken. Ding dong. Klokken. Så kan du blive rigtig glad. Det er det eneste, jeg godt kunne tænke mig, du gør inde på min YouTube. Det er at trykke på de her tre ting. En lille kommentar. Subscribe, abonner. Klokken. Det vil være rigtig dejligt. 33. dag på den nederste hylde. Det ser sådan her ud. Altså i min verden, der er det her noget af det pæneste salat, jeg faktisk nogensinde har set. Prøv lige at se, hver enkelt har dens façon. Der er 7 forskellige salater her. Og jeg glæder mig til at spise hver en. Den nederste hylde, det er det, man kalder anobarn. Anobarn, det er børnehave på thailandsk. Og det kalder man altid det stadie, man starter tingene på. Anobarn. Og vandet. Så får den altid næsten fuld med vand. Ellers så kan vi se, det løber her, som det skal. Lige så fint. En lille update på Hydro Garden ved Siamholm. Rigtig god nye uge. På gensyn. Det var dem, vi tog op i går og satte i det her glas med vand. For det første har de drukket alt det vand, der var i glasset. Og så for det andet, prøv at se, hvordan de har rejst sig. Det er jo helt vildt, helt enormt og rigtig flot.